Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi sammen med Nuffy Boyen. Det er langt siden, vi har spillet sammen. Ja, vi er da vist det, jeg vil kalde bots. Vi spillede af helvede til, sådan virkelig, gik virkelig skidt. Men vi hygger os alligevel, og det er som sagt det vigtigste. Men ja, det gik virkelig, virkelig skidt. Så hvis I kom for at se episk gameplay, så er I gået forkert. Så kan I sgu bare gå ud i den her video, og så se noget andet i stedet for, fordi... Ja, det var ikke godt, det var det ikke. Altså, man får det her fint skin på, det spiller jeg dog ikke med i dag. Det er lige kommet i item shop. Det er egentlig... Jeg synes, det er meget grineren. I må egentlig godt bruge min kode her, langt siden jeg har sagt det her, fordi grunden til, at jeg ikke siger så meget mere, det er fordi, at man skal til at sige hver eneste gang, at det betyder, når man bruger min kode, så betyder det, at jeg får en lille cut for 5% af, hvad de V-Bucks nu køber for. Det koster ikke jer noget ekstra overhovedet, så det er bare sådan lidt reklame for mig selv på en eller anden måde. Jeg får lidt penge med det, hvis jeg lyst til at støtte mig på den måde. Der er stadig en del af at bruge min kode, og tusind tak til jer. Det sætter kæmpe stor pris på. Men ja, vi spiller med nu. Vi spiller faktisk lidt normalt, og så spiller vi noget arena bagefter. Og det er, ja, som sagt, noget, ikke noget, det gik rigtig særlig godt. Men I får nogle glip af det her. Jeg ser den lige nu med Bushman. Nå! Ej, den er, jeg kan faktisk godt lide den. Men er du gal, den er også kawaii. Ja, det er den. Men man kan sige ninja mode, er den der stadigvæk? Nej, den er væk. Okay. Den koster kun 300. Ziplines er disabled. Pis. Jeg vidste ikke, at de stod dernede, det lagde jeg lige mærke til. Jeg har lidt håbet, at vi lander i dirty, du fandt ud af på en hård måde, at vi lander deroppe, jeg kan komme ned. Men ja, det er nok på grund af den der bug med teleportering. Men, ja. Så kan man ikke komme ned deroppefra. Jo, hvis du bygger op og bygger ned. Du kan ikke bygge ud fra dem der. Du kan ikke oppefra bygge ud. Nej, det er rigtigt. Jo, så kan du bygge. Jo, så kan du bygge en rampe, og så bygge en ud og bygge en ned. Ja, præcis. Jeg kommer også ned uden at dø. Intet problem. Okay. Der kommer ikke en dag, hvor jeg dør. Nej, nu kom jeg til. Jeg landte ovenpå dem rigtig smart. Så hoppede jeg ned for at tage den kiste ned, inden jeg havde taget begge to oppe. Det var lidt dumt. Ja, det er faktisk dumt. You can do it. Ej, tænker I can do it. Godt, lad. Jeg har et medkit. Jeg er good. Jeg er nede uden at tage damage. Oh. Jeg er lige lidt bedre. Der er nogen helt over. Ja, derovre. Så ramte hun ned. Jeg ramte næsten en, så det er okay. Også godt. Det er også godt. Hvorfor er min ramme stadig vendt? For du har drejet den i byggemenuen. Ja. Men jeg troede, jeg havde drejet den. Nå, det havde du så ikke, kan man jo sige. Ain't nok. Jeg har løbet også. Jeg har ikke været match. Ej, det har jeg ikke havde. Ikke dø, Nuffy. I will try to not. Very nice. I will try to not. You get it? Because wank? Wow. I get it. Når du lige forklarede den sådan rigtig godt, så kunne jeg godt lige sådan se, hvad det var, du mente. You get not? Oh my god. Ja, yeah, yeah, for jeg forstår godt nødderne. Bare rolig. Not, not. Not, not. Bingo, bingo. Ariane, er der da, skide godt. Ariana Grande siger, at vi tager til Holly Hedges. Ariana Grande. Dans med mig. Han gider ikke danse med mig. Du kan ikke købe en ninja skin uden at købe det der også. Nej, det synes jeg heller ikke, man kan. Sådan. Så der er to. Ikke en india, der så er den. Det var fire. Fire Ariana. Kæft en kombo. Jeg vil sige, den ene ser bedre ud end den anden. Er det egentlig? Fie, hun er fucking... Nej, hun er... Fie er en dejlig dag. 32. Med en shotgun! Det er selvfølgelig træls, kan jeg godt se. Gør med en shotgun! Jeg er død med en shotgun! Men... Så kommer med et kraftedme, mand. Jeg havde en shotgun. Hej. Jeg begynder bare at queue op. Ja. Jeg pusher måske en her nu. Kan vi lade os spille sammen nu? Lad være med at være dum igen. Ja, men jeg gør, jeg er dum. Han har en APG, tror jeg. Nets. Han er nok. Oh fuck. Han var der. Han har mig der. Skal ham 24! Jeg ramte 0. Jeg ramte ham med en shotgun. Skal ham 24. Okay, nu for det med, at vi flækkede, det gik ikke så godt. You ugly bitch. Ej, jeg er faktisk pænt grim.
Men det er sat med rock'n'roll, det der. Jamen, det er det altså. Lidt ærgerligt, det ikke er samme pop, ligesom. Så er det rock'n'roll. Og ja, selfie! Pistol, så bitch. Han fik våbnet! Bitch! Han prøver at tage mig væk. Han er et HP. Nice. Jeg skulle ramme ham 2-3 gange. Okay, jeg har ham 2-3 gange med en grå pistol. Med en grøn pistol. Det kan jeg godt forstå. Ja. Oh, der er en, der går ud. Det var nok ikke langt nok, men det panikker mig måske lidt. En cracked. Fuldstændig skrællet. Lukket og slukket. Okay. Han er one shot, tror jeg. Wow! Er sådan vægt. En indenfra os. Ja, det er to mand indenfor. Okay, jeg vil snakke om den anden. Der er tre mand. Jeg tænkte jo hans mate. Det er ikke trygt, det var. Der var en med en RPG. Lad os se det. Han skal bare først. Nej. Hvor er dit kort hen? Kan I se det? Under. Nede. Her. Indenfor. Og så lige en gang ind og til venstre. Og det ramte ikke. Okay. Ja. Yeah. Nej. Ikke bygge mig ind. I do not want you, want you. Fuck. Men altså, han tækker. Det kan du ikke. Oh, hello. Ja. Nice. Eat it. Jeg nåede rigtigt kort. Havde han ikke noget lille? Nej, det gør jeg. Der er et sekund tilbage. Jeg tænker, at vi måske er... Bare turtle hen til droppet. Nå, det er jeg. Yeet. Det er hans... Ja. Mate. Hey, få droppet. Åh, det er også nederen. You got the power. Jamen, han har en rigtig god pump, ham der. Yes, but you got the power. Og jeg har 100 match tilbage. Er der sådan en fiske... sådan emoticon? Okay, fuck det. Nå, jeg skal være selvfølgelig... Ja. Der blev bare læset. Au, for helvede. Nå, hvad siger du? Jeg spurgte bare, om der var sådan en fiske emoticon, fordi hvis man bare lige kaster den op der i finals, så skal de da nok begynde at target dig. Ja, det er rigtigt. Og den står bare klar. Jeg håber lidt, han der står nederst, der han taber. Den vinder heal off. Hvem har flest floppers? Oh! Okay, get absolutely clap. Wow. Kæft, jeg er flot, mand. Hold da. You dick boy. Kæft, jeg er flot. God damn, you dick. Ja, det er faktisk. Jeg prøver at danse med, jeg kan ikke danse. Kan jeg faktisk overhovedet ikke. Det er nok ikke så svært at lære, men jeg har ikke lige prøvet på det. Så det er faktisk meget hyggeligt en gang, at man lige sådan lige kigge på Twitter, og så søge efter det der Emote Royale Contest, eller hvad det hedder. Og så ser man små børn, der gør sig selv det grin med at prøve at danse. Du kan sige, det på den måde. Jeg synes, du skulle prøve at lave en. Jeg tror, at det vil være en banger på din kanal. Det tror jeg også. Jeg skal bare lære det andet først, så... Nej, det skal du nemlig ikke. Det er der, det er fedt. Det er måske... Altså, det kunne være lidt sjovt, men jeg skal lige have en god idé først. Åh, fuck, der var en her! Det er noget, jeg reagerer på, det der kom ind igennem døren. Der er sruten, larten. Yes. Ja, sehr schön. Sehr aber Wiener Schnitzel, ja. Sehr wunderbar. Der er du sgu lige lidt for tysk til mig der. Undskyld. Men det er som man siger vidunderlig, men jeg er ikke sikker. Det må jeg gerne, vil jeg gerne kende. Ja, hvad siger du? Er det som man siger vidunderlig, wunderbar, men jeg er ikke helt sikker. Så meget fuld jeg heller ikke med i tysk. Er det ikke en øl? Nej, underbær, det er noget alkohol. Ja, okay. Jamen, jeg skal lige se, om der, han gider pikke lidt. Nej, det skal det vil han gerne. Oh, hallo. Suppenhunden. Det er suppehunden. Det er en tysker. Det er faktisk en tysker. Dræb ham. Tysker, vi kommer. Jeg kan match.
Og lad være med at dø. Det bliver nej, det bliver sgu nej. Jeg har ikke nogen mats, så det glem. Jeg begynder at prøve at bygge, når jeg ikke har nogen mats. Hvad laver jeg? Nå, nu skal vi... Hvad skal vi i dag? Skal vi spille noget normalt? Skal vi spille noget arena? Eller skal vi spille noget creative? Skulle du til at sige, hvad skal vi... Skulle du til at sige, hvad skal vi i dag? Okay, hvad skal vi nu? Det her, det er en ny video for dig. Det kommer lidt an på, om hvad vi gør, tror jeg. Fordi det er en ny dag. Det er det faktisk ikke. Det er det første om... Det er en ny dag i dag. Hej og velkommen til en ny dag. Vi spiller arena. Vi spiller arena? Okay. Det vil jeg gerne. Og det er jo der, og det er jo der, hvor vi er stærkest, fordi vi er jo bare the killers. Jamen det er faktisk. Scrimguards. Faktisk bandet. You can not play this game mode at this time. What? Prøv at gøre mig party leader. Leader. Det kan være det, fordi det er mig, der er flest point, jeg skal være party leader. Nå, ja, sådan så jeg skal spille mod dem i din rang. Ja, præcis. Ja, det også. En har knocked. Maiden har ham. Nu kan en rigtig dårlig nade, faktisk. Åh, oh, fuck, er en han fucked. Det er jeg ikke havde, det der. Det var lidt skuff, faktisk. Jeg prøvede meget på at nade ham, men jeg kastede selvfølgelig alt for langt med de nades der. Jeg var bare dårlig. Det er okay, hvis det er også første game. Åh, oh, shit, nu kan jeg ikke se noget. Hvad fanden klarede jeg der? Nå. Jeg stiller lige en masse levels. Kunde, nej. Hvordan? Du kan ikke bare løbe ud i det åbne. Du skal scrim hele vejen. Nå ja, for helvede. Men det bruger jeg alle mine mats på. Orker vi det? Scrim only challenge. Det lyder nederen. Det lyder faktisk rigtig nederen. Det lyder som om, at det tager rigtig lang tid at komme ind i zonen. Jeg holder en flopper. Så nu får jeg scrim. Det siger faktisk stadig være bedre, tror jeg. Ja, scrim. Jeg kan ikke finde ud af, sådan noget her. Vent, der er nogen rebooter. Jeg skulle da også have ved at scrimme. Han arm 100. Jeg er ved at scrimme, mate. Fucking hell, mand. Okay. Okay, jeg fik lidt match igen. Så finder jeg, at jeg brugte den på at scrimme. Han har en god pump. Han har en god pump. Den er jeg ikke glad for. Ja. Så skader jeg ham 50 med min gode tag. Ej, du hører lidt. Okay. Jeg kan ikke finde ud af dansen stadigvæk. Jeg ramte ham igen. That's a lot of damage. Åh, han er ikke helt tilfreds, så. Åh, fuck, der er ingen her også. Han nåede at sætte en sted. Oh my god. Hvorfor går den så langsomt af, den der trap? Det forstår jeg ikke. Men nu har jeg den nok hørt også. Er de stadig bare herinde? Det er de sgu. Ja, de er scrimmet for sygt. Oh, de sidder sgu der. Det er en juletræ. Okay. Han var... Oh, shit, man. Jeg vidste ikke, det var. Han var pæne lort. Hvad fanden? Prøv lige, hvad de har lavet her. Han er nede under os. Jamen, det er det, jeg siger. De er scrimmet hele over vejen over. Det har slet ikke set. Men jeg kan høre ham løbe rundt, så jeg tror, han er nede under os. Og han har også juletræ. Oh! Jeg blev... Go, det var go. Ikke ham, det var ikke ham. Nej, det var godt, det var godt. Så skal I rundt om her. Jeg ligger i vejen. Okay, det er skyld igennem. Nice. Hvad nu er den der? Ligger mig. Du er god, Chi. Go. Shit, der er folk alle steder. Ja, yeah, nu. Ja. Nej. Nej. Jeg tror, jeg har flere traps om det. Jeg tror, jeg vil blive død. Jo, nej. Giv mig lige dit skjold. Tak. Hvordan er jeg ikke død nu? Det er faktisk et glimrende spørgsmål. Ja, ikke? Tænker jeg. Jeg tror bare, du skal over mod respawn lane. Det er den der. Nå, fucking hell. Det er selvfølgelig træls. Jamen, det er flot, de kan holde i bund. Ja, men de er dygtige. Hvad fuck? Prøv at ikke sætte en trap! Den gør... Den begynder at mini sig for at sætte en trap! Oh my god! Jeg har trykket på trap-knappen! Oh. Man skal skifte banner-ikon, så skifter den åbenbart skin.
Rød knægt. Ja, okay, nu har jeg ikke set, hvad jeg er. Du vil gerne skifte, Gynne. Nej, jeg vil ikke nu. Jeg vil ikke skifte. Åh, oh, du vil gerne skifte. Nej, det vil jeg ikke. Gynne, stol på mig, du vil gerne skifte. Jeg nåede lige at se, hvad der var. Det kunne godt være, at jeg skulle skifte i hindsight. Når man lige kigger igennem ketchupflasken. Ja, så kunne du godt være. Kunne det godt være, at du skulle lytte til mig, fordi du har et kæmpe hoved. Det har jeg faktisk. Du er en sniperstrøm. Ja, det er. Vi vil over til sløbvognen, tror jeg. Vi kan bare skyde på sløbvognen. Ej, de nåede at bygge den af. Ja, den ene fik det, den anden fik ikke. Skop guns. Og den ene er en pika deroppe, tror jeg. Op på toppen, ja. Det gør den også. Jeg er sådan lidt, som sagt, sniperstrøm med det skin her. Ja, men du er ikke en drømme. Den ene er nok. Det er nok meget godt. Ja, så hopper han. Han er ikke umiddelbart en gamer, ham der. Han har 1 HP, hvis du vil have ham. Det ved jeg. Der var lige en good boy. Jeg lod være med at skyde på ham. Nice. Det var ham, der ikke, det var ham, der ikke blev op at sløbe, tror jeg. Ej, det var sådan lidt konvind. Det var en fucking god plan. Ja, men det var faktisk meget sjovt. Wait. What? Hvordan skød jeg mig igen? Jeg tror, du stod sådan, så ramte den ikke. Nå ja, det gør jeg nok. Galt. Vi lander. Men jeg fornemmer lidt, at vi vinder nu, faktisk. Okay. Det er jeg godt. Har low key en fornærmelse. Okay. Og du står på toppen af verden der, hva'? Det gør faktisk. I'm on top of the world, eh? Prøv at hoppe. Hallo, du kan ikke bare ødelægge hele verden. Kunne du lige lade være med det der eventuelt? Jeg kan fandme lige stå og skøre her. Nok en. Jeg ved ikke om det var ham. Du respawner det godt, eller? Nade du? Yes. Ej, jeg blev skudt i ryggen fra hotellet. Okay, så er der 2 hold endnu. Du er ikke blevet skudt i ryggen, Gønne. Du er ikke blevet ramt. Nej, men de skyder efter mig. Jeg er jo en sammen her. I ryggen. Ja. Der er godt nok en tag. Han har 1 HP. Jeg ved ikke, hvor han er dog. Han healer, som råber en dag før. Ej, kom igen. Nej, jeg kunne ikke se ham på grund af mit fucking store fjæs. Åh, jeg mangler virkelig meget en SMG der. Men det var det, jeg sagde, Kønne. Jeg synes simpelthen, at der var et eller andet, der sagde mig virkelig. Den her omkring mig. Ja, han skyder bare lidt tilfældigt. Jeg sagde, det er skidt nu, vi. Han er knocked. Oh. Hørte jeg vel. Hans mate kommer her. Nu løber han over nordøstbad. Han går, vi går sådan i ring. Jeg tror måske han går for kortet. Han har skjold. Så. Nice. Han er her også et eller andet sted. Han har ramt for meget lidt. Åh, han er her. Ja, han er død. Nice. Der er en eller anden shotgun skud. Hul 3. Vi scrimmer uden at bruge... Det er mega smart det her nu. Vi scrimmer uden at bruge mats. Næste busk. Som ikke er en busk, men en mark. Jeg tror, vi er alene, Gynne. Tror du det? 200 lige skallen. Okay. Popper lige en mini. Fedt, hvis... du har ikke meget liv, eller? Er der flere, der vil hen i vores mark, eller hvad? Flere, der vil conteste den her mark! Hvor kom de fra, egentlig? Jeg ved det ikke. Jeg tror måske, at den ene, han sidder og gemte sig i marken hele tiden, og så ventede på, at vi var gået væk. Altså, man hammer rigtig nemt hovedet i her. Ja, det er meget sådan... Ja. Dårligt. Der er mange buner herinde. Ja. Det er det klogeste, du gør. Det er det faktisk. Buna Matata. Jeg vil med farme og bare smadre alt muligt, det skal jeg jo ikke. Velkommen til min verden. Jamen det er ikke sådan, jeg slår én gang og så opdager det. Jeg bliver bare ved. Velkommen til min verden. Nå, okay. Ja, hej. Jeg bliver speaket. Jeg har ikke hej mere. Det har du. Jeg har hej.
Han død. Han trap. Jeg satte lige en Tag en mini inden, hvis du holder minis. Jeg har ikke. Åh, så kommer der en helt anden en, der bare står dernede og oh my god. Han kommer bare... Åh, for fanden er han også der. Ja, det er lidt heldigt. Jeg blev læst af en anden. Det er tredje hold, der kommer. Fuck off! Det er selvfølgelig lidt uheldigt. 28 HP, mand. Jeg kunne have snedet mig helt op og skudt ham i hovedet i stedet for at skyde ham det. Jeg kan nødt forlede frem den anden, fordi jeg ikke havde noget skjold. Det var det første ham. Så kommer der en anden, der bare læser om, man skal. Ved du hvad nu, for jeg tror bare ikke, det er vores dag i dag. It's not the day. Today is not the day, no. Og når de har god pump, så rammer de mig 200, og når jeg har det, så rammer jeg 29, eller hvad fanden det var, og... Ja. Det er sgu lidt øve. Kønne med blæ. Det skulle man tro. We will win another time.